Hej, jeg hedder Trine Willemann, og her er et uddrag fra min nye roman, Der var engang en dronning. Kirkeklokkerne vækkede hende. Hun drejede hovedet for at se, om hendes morgenbakke var blevet efterladt på sengebordet. Det skete af og til, at kammerjomfru Mor bare satte bakken, hvis det lavmælte godmorgen ikke blev besvaret. Hun var nu heller ikke synderligt sulten, bare nysgerrig efter at vide, hvorfor rutinen var blevet brudt. Ikke desto mindre nød hun at få lov til at vågne, uden at kammerjomfruen vimsede rundt i sovegemakket. A-menneske var hun bestemt ikke. Alle vidste, at dronningen helst ikke ville forstyrres, før klokken havde passeret 8. Men alligevel holdt hun meget de første sekunder af en ny dag. Der var en særlig fred forbundet med morgenstunden. Den nyfødte sindstilstand, en lille mental åkande, der uomgængeligt blev skubbet bort af virkelighedens stærke understrøm. En lille mental åkande. Den beskrivelse måtte hun gemme til sin næste eventyr. Hovedstadens forlægger var ved at falde over hinanden for at få lov til at udgive endnu en bog for dronningens hånd. Hun var endnu ikke begyndt at skrive for. Ja, hun var syg, døende. Hvis hun drejede hovedet, kunne hun se alt apparaturet, der nu ville holde hende med selskab, indtil hun lukkede sine øjne. Hun valgte at blive liggende helt ubevægelig, mens hun funderede over, hvordan det ville være, når tiden kom, at ligge på et lille parat. Ville hun blive ladt helt alene, eller ville der være en snæver flok af nysgerrige, der kom for at vise hende den sidste respekt? Havde hun overhovedet formået at røre folks hjerter så meget, at de ville ofre et par liter benzin eller en busbillet på at tage en sidste afsked med deres dronning? Hun tvivlede. Hendes personlighed havde aldrig været til det folkelige, og der var ingen grund til at forvente, at hendes død ville blive anderledes. Hun havde ikke hørt døren blive åbnet, men nu stod frøken Kruse der og lignede et udråbstegn. Hun havde noget på hjerte, det var tydeligt. De hektiske røde pletter, der altid indtog hofdamens indfaldende kinder, når hun ville meddele sig, stod i flammer. Godmorgen, Deres Majestæt. Jeg håber, dronningen har sovet godt. Jeg vil høre om frøken Kruse. Vil de ikke være så venlige at efterlyse min morgenbakke? Den ene sætning tog pusten fra hende. Det trykkede i brystet, og det var frygteligt ubehageligt. Hun vidste for et godt, hvad frøken Kruse ville. Havde simpelthen selv tænkt, at tiden var inde. Men hun ville gerne have formiddagen for sig selv, inden de brutale kendsgerninger blev sluppet løs. Hun håbede stadig, at man kunne vente til efter folkeafstemningen om den nye tronfølgelov med at offentliggøre de dårlige nyheder. Men hofmarskalen måtte informeres. Og Frans og Louise. Hun kunne ikke risikere, at hun blev så dårlig, at hun ikke længere var i stand til at starte forberedelserne til sin egen død. Selvom alt var skrevet ned, var i tronskifte en omfattende affære. Og det mindste, og sikkert også det eneste, hun kunne gøre for sin søn, var at prøve at sørge for, at alt forløb så gnidesløst som overhovedet muligt.